Et eksempel, relativt sådan banalt eksempel i en sag fra 90'erne, en sag om en aflyst musiker. Sagen handlede om en privatperson, der skulle holde selskab. Det var konens fødselsdag, så de skulle holde selskab, og de bestilte en musiker til at spille her til fødselsdagen. Og så skete der det tragiske, at konen blev alvorligt syg, jeg kan ikke præcis huske, hvad det var, men hun altså så alvorligt syg, at hun ikke kunne holde den her fest, det var en blodprop eller noget i den retning, og man måtte altså aflyse relativt kort varsel, måtte man aflyse den her musiker. Og musikeren fremsender regning, han siger, jeg havde et engagement, jeg skal have betaling. Og der bliver så anlagt sag. I byretten, der siger man sådan, der slår man halv skade. Det er jo ikke rigtigt til at vide, hvem der egentlig er. Der er det jo egentlig både lidt synd for den ene og lidt synd for den anden, så der bliver slået halv skade. Den bliver så bragt videre til landsretten, og Østerlandsrets flertal har altså tale om ligestillede parter. Her er indgået en aftale, og den må så honoreres som aftale. Det er jo ikke musikernes skyld, at det bliver aflyst. Der bliver aflyst, det er den kontraktparter, der har aflyst, må altså sørge for at betale efter kontrakten. Mindretallet derimod siger, det er jo en forbrugeraftale. Der er altså en svagere part og en stærkere part. Den stærkere part, eller den professionelle part, han må vide, at det her det er sådan noget, der kan ske. Det forekommer ikke ret tit, men han kan så at sige så fordele den her risiko på alle de andre arrangementer. Så flertallet bliver altså, og resultatet bliver så, at den pågældende mand, som altså havde en dødssyg kone, måtte betale for musikeren, der som er blevet aflyst. The Crits, det de siger til det er, at valget mellem de her forskellige alternativer, det er jo slet ikke juridisk. Men det afgøres af forskellige andre ting, af forskellige interesser, af tilbøjeligheder, politisk observans osv. I byretten, prøver jeg at forstå det her med The Crits briller, i byretten, byretten har jo en vis forpligtelse til at mæle, og så siger man, vi slår halv skade, det er jo egentlig lidt synd for den ene, og det er lidt synd for den anden. Og så kan man altid håbe på, hvis der bliver givet halvdelen, så bliver den nok ikke anket. Det bliver den så i det her tilfælde. Flertallet, det er jo så dem, der er mere sådan hardcore for sådan obligationsret, der er ligestillede parter, og så er der nogen, der synes, at det er synd for manden. Det er det jo sådan set også. Og alle de her ting, det er det, The Crits vil mene er, at det har ikke meget med jura at gøre. Det er jo mere, hvad for nogle tilbøjeligheder har man. Synes man, det er synd for manden? Synes man, at noget andet, det er ens politiske observans, at man går ind for sådan mere sådan en liberal samfundsorden, eller mere sådan en blød samfundsorden, eller hvad det nu kan være. Så The Crits vil for så vidt afvise og sige, at retten spiller i virkeligheden ikke nogen særlig rolle her. Det er nogle andre ting, og det er så det, som sagt, de vil afsløre med deres Critical Legal Studies. Det betyder, at de vil stille nogle krav til retten, og især til retsvidenskaben. Retsvidenskaben skal altså ikke bare sådan gå ind og analysere, systematisere og beskrive gældende ret, hvad man normalt vil mene, at retsvidenskaben skal, men den skal gå ind og undersøge årsag og virkning i den juridiske beslutningsproces. Hvorfor er det, at den ene dommer giver mindre asyl end den anden dommer? Hvorfor er det, at retsformanden, den tidligere retsformand i Østerlandsret 17. afdeling, altid gik imod lejerne? Man skal gå ind bagved, i stedet for at blot så at sige, befinde sig på overfladen. Man skal undersøge, siger Critical Legal Studies, retlige abstraktioner. Det kan fx være ejendomsret og kontrakt, og deres relationer til det virkelige liv. Vi kan her se traditionen, den retsrealistiske tradition. De vil altså så at sige styrke den eller gå videre med den. Hvad er relationerne til det virkelige liv, så man kan påpege, at det som i virkeligheden er nogle magtforhold, nogle interesser mellem forskellige parter, det så giver sig udtryk i en neutral, en ret, der forestiller at være neutral, men som i virkeligheden, ifølge The Crits, ikke er neutral. Et videre krav for Critical Legal Studies er, at man skal have en vilje til, altså retsvidenskaben skal have en vilje til at udvikle principper og modprincipper, og se disse i sammenhæng med de samfundsmæssige problemer. Altså så man altså ikke adskiller retten fra samfundet, men ser netop, at den er et resultat af den måde, samfundet fungerer på, og at den tjener altså både nogle særlige interesser, og det der med, at den så at sige sætter et sådan neutralt slør op, så man ikke rigtig kan se, hvad det er,
hvad det er, der foregår. Det er altså det, man skal gøre, beskæftige sig med, hvis man skal beskæftige sig med retten, ifølge The Crits. De mener også, at konflikter om, hvordan samfundet skal indrettes, skal bringes ind i retsdogmatikken. Det vil sige, de store spørgsmål, som skal løses, de skal ikke ligesom væk fra retssagen, de skal ind i retssagen, så man kan tage stilling til, hvad er det, der foregår, i stedet for at lade som om, at det hele drejer sig om ren jura, hvor det i virkeligheden er samfundsmæssige politiske spørgsmål. Her kan man sige to ting. For det første, her spiller det klart ind, at The Crits kommer fra USA, hvor domstolene har en mere fremtrædende rolle, og hvor de jo meget mere end vi er vant til, træffer beslutninger i, kan man sige, politisk ømfindtlige sager. Og det er det, som The Crits siger, det gør det jo alligevel, det må vi have frem i lys, i stedet for ligesom at lade som om, at det hele er jura. Og den anden pointe er, og kan man sige, en kritisk pointe til The Crits er her, er det nu det bedste sted, er domstolen overhovedet et velegnet sted til at løse politiske problemer? The Crits mener, altså, at det er et velegnet sted, og man bør være mere åben over for det, og ligesom klart indrømme, at det er det, der foregår. Andre kunne mene, at det er virkelig dårligt, at domstolen skal tage politisk stilling. De skal virkelig trække sig mere tilbage. Men The Crits mener så at sige, at de skal længere frem på banen, det skal være klart, hvad der foregår, at det er politisk og ikke bare rigtigt. Hvis man skal opsummere The Crits, som de samtidig kaldes, skal man altså sige, at de har nogle pointer, som for så vidt er gode nok, og som for så vidt er rigtige. Altså, domstolene er deltagere, de er ikke bare tabeller. Det vidste vi måske godt i forvejen, men The Crits har virkelig sat det på spidsen, at det er ikke bare sådan en automatisk reaktion, en automatisk behandling, der sker hos domstolene. Det er ikke sådan, hvor man bare slår op i en tabel, der foregår altså ikke noget. The Crits påpeger også, at retten ikke er autonom. Det var så det, Kelsen ligesom forsøgte at sige, at der skulle være sådan et helt autonomt system. The Crits siger, at retten fungerer i et samfund, er afhængig af, spiller sammen med det samfund, den fungerer i, og det må vi også have en forståelse af. Og for det tredje kan man sige en påpegning af, at retten, og det gælder altså love og forarbejder og dommer, altså alt det, der bliver skrevet, det kan ikke altid kun tages fra pålydende. Selvfølgelig må vi gå ind og se, hvad der står i det, men det kan jo godt være, at dommeren i virkeligheden har tænkt noget andet, end det han har ment, at lovgiver har tænkt noget andet, end de skriver, fordi de interesser, for eksempel i forhold til lovgivningsmagten, den lobbyinteresse, der har været, det står der jo ikke i lovforarbejderne, at vi siger altså det her, fordi vi er blevet påvirket af den og den lobbyorganisation, eller hvad det nu kan være. Så pointen om, at man ikke bare skal tale for pålydende, er jo for så vidt meget god. På den kritiske side, altså kritisk i forhold til The Critical Legal Studies, kan man sige, det er vel ikke velbegrundet at mene, at alle juridiske overvejelser er det rene fup, at det hele bare sådan er fup og fidus. Der er vel fordele ved at have en selvstændig jura, som ikke, så at sige, er fuldstændig blandet sammen med det politiske system. At der er en masse sammenspil og sammenhæng osv. er fuldstændig åbenbart, men netop ved at have et selvstændigt retssystem, det har nogle fordele, retssikkerhedsmæssige fordele osv. Man kan altså også stille spørgsmålstegn ved, om domstolene er særligt velegnet til at løse samfundsmæssige problemer. Store samfundsmæssige problemer. Er det domstolene, der skal løse dem? Er det ikke i virkeligheden bedre, at de bliver løst af lovgivningsmagten, politisk magt, hvor medlemmerne bliver valgt, de kan diskuteres osv.? Er retsprocessen, domstolsprocessen, er det en god måde at løse det her på? Og endelig kan man på den kritiske side sige, at The Crits har ikke rigtig noget bud på, hvad er det så, der skal i stedet, hvis vi skal afskaffe retten, fordi den bare sådan spærrer for forståelsen. Hvad er det så, vi skal have i stedet for? Og der er The Crits ret tavse.